Jeg hedder Kirsten Høfod, og jeg vil i dag lave en Korn Otto. Jeg lærer her på Suhrs Højskole, og vi kan godt lide at eksperimentere med at lave retter på en anden måde, end det måske lige sådan er på den klassiske måde. Så i dag der har vi valgt det med korn, og vi har jo nogle omstillingsagenter, som går meget op i at finde alternativer til det, der skal flyves ind eller kommer langvejs fra. Så vi laver en Korn Otto med rødbeder, og så har vi faktisk også valgt en Vesterhavsost i stedet for en parmesanost. Nu går jeg i gang med at lave den her risotto, og jeg starter med at komme sådan en 2 spiseskefler olivenolie i min pande her. Så kommer jeg løg i. Nu er det lige før, det blev for varmt. Jeg kommer hvidløgen i. Og som I kan høre, så er der jo varme på, altså det er ikke sådan, at det skal stå og koge. Så kommer jeg kornene på, som her er 4 dl perlebyg, som jeg drejer rundt her. Og nu suger de sådan ligesom olien her, de skal også sådan bare lige, at de lige bliver brudt lidt i overfladen. Godt se, hvordan det sådan lige har taget olien til sig. Så kommer jeg vinen på, og det gør jeg også bare i et hug. Og så koger det her. Her vil jeg jo gerne have, at det koger væk. Det dufter dejligt af vin, men det skal ikke blive sådan en sprittet smag tilbage. Så det skal jeg bare nærmest helt væk, inden jeg kommer min gode bouillon på her. Og det kunne man jo også bare have valgt en færdig købt en. Men den her, vi rejser til Italien med eleverne, og der har vi på en kokkeskole har vi lært den her helt simple. Et halvt løg, et gulerod, en stilk persille, stilk eller bladselleri, en laurbærblad. Så kan du lave en liter fond på ingenting. Og så har du ingen tilsætningsstoffer, du har noget, der er helt rent. Så nu står den lige sådan her og koger lige så stille. Hvor høj varme man sådan skal køre på, det må man sådan lige fornemme lidt. Men det skal sådan helst. Der skal være liv i gryden hele tiden. Det her, det tager jo en halv times tid. Og så kan man stå sådan og tænke lidt over tilværelsens ting, eller hvad man nu skal lave med sin dejlige højskoleelev om lidt. Se, nu er den sådan ved at være tør i det, at jeg godt kan begynde at tilsætte noget af den her. Så tager jeg sådan en skefuld af gangen, og så skal det have lov til at stå og koge ind. Nu er jeg kommet så langt, så jeg vil have tilsat rødbederne her. At de er ved at være sådan nogenlunde møre, de her bygkorn. Og konsistensen er sådan, altså den er ikke helt tør, men den er heller ikke pladervåd. Så jeg kommer alle rødbederne i her. Det har jeg bestemt, at de kan godt, det passer. Det kan stadigvæk godt være nødvendigt, at jeg lige skal komme noget mere væske på, men det justerer jeg hele tiden her. Det her, det er jo en total vegetarisk ret. Den koster ikke meget at lave. Den er i hvert fald til et SU-budget. Jeg brænder for, at eleverne opdager, eller finder ud af, at de kan lave nogle af de ting, de har set nogle andre lave, eller de har set i en bog, eller de har smagt et eller andet sted. Så vil jeg gerne hjælpe dem med, at det lykkes for dem, men at de også har respekt for, at der er et håndværk bagved. Nu vil jeg komme noget osten i, og jeg vil komme en lille klat smør i, som jo også sådan lige cremer den lidt. Det kan man jo gøre, hvor meget man nu synes, der skal i af den slags. Men osten er vigtig. Og den er salt. Den giver salt til retten. Så jeg venter med at komme salt på, til jeg har smagt på retten. Det er rigtig vigtigt at vente med at salte til sidst. Men nu er sådan, hvad skal man sige, konsistensen her ved at være der. Jeg vil sige, at jeg synes, den er færdig. Og man kan jo anrette den, som man nu vil, fint tallerken, eller hvordan man nu vil have den. Men velbekomme. Den smager rigtig godt. Man må ikke tale med mad i munden.